Hej alle sammen og rigtig hjertelig velkommen til endnu en ny video, haha, inde for prison. Og ja, der er gået rigtig lang tid siden sidst jeg har optaget herinde. Og det er simpelthen af den årsag, at sidste gang jeg optog, eller min episode, hvad er det for en episode, det kan jeg ikke engang huske. Det er nemlig gået rigtig, rigtig stærkt. Jeg har optaget rigtig, rigtig meget herinde. Så jeg tænkte, at nu hvor jeg allerede havde to videoer på lager, det er altså den sidste episode og den sidste episode igen, før de her, eller før den her vi er i nu, de episoder, de var optaget rigtig, rigtig tæt på hinanden. Og lige nu hvor jeg optager den her, så er den forrige episode ikke engang lagt ud. Så det er, ja, det er meget tight, så at sige. Så ja, men jeg vil rigtig gerne til at optage igen, fordi der har været sådan 4 dage nu, hvor jeg ikke har optaget herinde. Og det er simpelthen fordi, at jeg gider ikke at lægge en video ud sådan hver dag, så jeg lægger en ud hver anden eller hver tredje dag, og derfor så er der så gået lidt tid imellem. Så ja, yeah, der er sket rigtig, rigtig meget, og jeg skal til at vise det. Allerførst, yes, vi har fået rigtig, rigtig meget brød. Jeg har høstet rigtig, rigtig meget, og så skal jeg også lige vise en ting. Den her er doneret af Oliver, vores nabo, og den er også doneret. Fordi den er renamed, men jeg ved ikke af hvem. Den her er også doneret af Oliver, det er 7 brød. Og den her hele stack er også doneret af Oliver. Og det er det her også. Så en stack 28 plus 7 plus 1. Jeg tror bare det var det. Eller bare, men det er rigtig, rigtig meget brød. Og vi skal have give en stor tak til Oliver, som er vores nabo, som bor lige herovre. En anden ting, I kan nok se ud i højre side, der står der bande midlertidigt slået fra, og det er fordi, at de har haft en lille opdatering på serveren, hvilket også har forsaget, det ved jeg ikke, om man kan sige, hvilket også har gjort, at jeg tør ikke rigtig at løbe ud med alt det her brød. Nu prøver jeg lige hurtigt at lægge det meget hurtigt, så vi ikke bliver nakket, mens vi er herude. Ja, I kan se, okay, nu har jeg købt nogen, men den var, alle dagene var reset til, det var Oliver, halløj, alle dagene de var reset til, eller alle cellerne var reset til 3 dage, så man skulle lige ud og købe nogle flere af dem. Oliver siger, at vi skal kigge i vores donationskiste, vi har kigget, og det var alt det her brød, som han har givet, men det er ikke kun brød, vi har fået. Det er det ikke, nej, det troede I måske, men det er det ikke. Nu vil jeg lige have det hele heroppe igen, sådan der, hov. Der. Fordi vi har nemlig fået en masse andre ting. Ja. Yeah. Lad os bare kigge. Og så får vi et overblik. Jeg vil gerne tage dem en for en, så at I kan se alt, hvad der er blevet renamed. For der er faktisk nogle gode ting imellem. Den her ikke renamed. Den her, nogle af de her ting, de er så selvfølgelig ikke renamed. Der er nogle ting, ved jeg. Melon. Den her. Til Judex fra Sebastian. Og 1 diamond, det er fandme meget. I hvert fald for mig, som ikke engang kan finde ud af at få diamonds. Så tusind tak til Sebastian for at have doneret den, eller for at have doneret den her. Det betyder rigtig meget. Lad os prøve at gå lidt videre. Så har vi den her. Og jeg tror, det er en af moderatorsne derinde, fordi hvordan skal man få glas? Det får man for sand. Hvordan får man sand? Det kan man ikke. Hvordan har det lavet rød sand? Eller rød glas, det kan man heller ikke, fordi så skal man have røde blomster, det kan man ikke få herinde. Hvordan har det renamed den til noget rødt? Det kan man heller ikke. Så jeg går ud fra, at det er en eller anden moderator, eller freak, eller et eller andet, der har givet mig den her. Men jeg ved ikke hvorfor. Så det må være et forever mystery ting, ikke? Så har vi den her fra Sebastian. 32 lapis blocks. Vi har en masse ting, faktisk. Her der var endnu mere, eller endnu flere ting fra Sebas. Så har vi en melon. Haha, jeg er 1, 2, 3, Hulda. Nice. Og vi har en waterbucket. Awesome. Og vi har 2. Invite mig til banden. Jeg har prøvet at invite dig. Jeg ved ikke, om du ser den her video, men du gider ikke acceptere. Jeg har invited dig 3 gange. Og det var underkøbet, mens jeg streamede, så. Yes. Så har vi en J19 kylling versinger. Lækkert. Den må vi hellere give til ham, hvis han kommer på et tidspunkt. Så har vi CCA, hilsen Sebas, 8 diamonds. Hold da kæft, det er meget. Det er rigtig, rigtig meget. Og 32 jern fra Sebas, 31 dirt fra Sebas, 21 leather fra Sebas, og en stack wooden locks fra Sebas. Det er rigtig, rigtig mange ting, han har givet, og det er simpelthen fordi, at han nok er rykket til A. Så ja, vi ses der i A til dig, Sebas.
Og så er der en masse lapis. Jeg går ud fra, at det var Oliver, fordi han var deroppe lige før. Så vi har en masse ting herinde. Og I kan se, at der er 93 online lige nu. Og det er simpelthen fordi, at det er lidt sent om aftenen, men det skal være endnu senere, når vi skal over og sælge alt det her brød her, og en masse lapis og sådan noget. Jeg tror godt, vi kan løbe over og sælge alt det her lapis egentlig. Vi lægger lige alt det herind, så vi ikke mister det. Men allerførst så vil jeg lige vise jer alt det her. Ja, mens jeg streamede, så løb jeg rundt og snakkede en masse folk, slagtede og sådan noget. Og jeg fik en masse ting, det er rigtig, rigtig dejligt. Masse svær, masse økser, og jeg fik en skovl også. Ikke brød, det har jeg ikke fået. Heller ikke noget herinde. Jo, jeg tror, jeg fik en masse melon og en masse pickaxes. Så det er jo lækkert. Yes, vi skal ikke sælge det der nu. Vi skal over sælge det her lapis her. Bum, den der kan vi også sælge. Hvad kan man mere sælge? Vi kan også sælge det der. Det der. Er det alt, hvad man kan sælge? Det der, det kan ikke stakkes. Of course. Den der, den kan vi lave om. Der er en lock mere. Hvad kan mere sælges? Var det det? Det tror jeg, det var. Så lad os lige se, er der noget herinde? Lidt cobblestone kan vi tage, lidt mere lapis. Lidt iron. Det må vist være fint. Så vi laver det der. Vent, det her, det laver vi om til brød. Og vi smider dem derind. Og sådan der. Så løber vi over og sælger det. Ja, nu bliver det spændende, om vi kan komme derover i god behold. Der er dog kun 92 inden. Så skal vi ikke se, om vi kan komme herover og sælge lidt lapis i god behold. Ja, yeah. Og da jeg livestreamede her i forgårs, der... Oj. Var det elgen? Jeg synes, det lignede et elgeskin. Der løber nogle vagter rundt her. Oj. Der er vist nogen, der er lidt aggressiv her. Men, vi skal over og sælge, og jeg tror, vi klarer den. Der er en vagtbot lige her. Oj, vagtbot, please. Okay, never mind. Vi overlevede. Hvad har vi? Vi har nogle locks. Vi har faktisk også noget af det her. Godt. Vi har, ja, som sagt nogle locks. Det kan man sælge her. Hvad? Du har ikke nok til at sælge. Hvad? Skal det hedde locks? Kan man ikke sælge sådan noget her? Så må vi sælge det sådan her. Det er sikkert det samme, er det ikke? 8. Det er slet ikke det samme. Dammit. Nå. Der er lidt herovre. Nå, men det er jo da godt, vi kommer herover i god behold. Oj, vi har meget lapis. Så skal vi også lige tage den her. Det er jo lækkert. Vi kan også sælge æbler. Smukt. Cobblestone. Ja. Yeah. Det er altså ikke sådan her, man tjener penge på, mine damer her. Det kan vi jo godt blive enige om. Blive enige om, ja. Fordi det her, det tjener man fandme ikke godt på. Måske iron. Men hvad? Hvad så? Nå. Så håber vi da bare på, at han ikke løber efter os. Vi sælger også de her pickaxe, for dem har jeg rigtig, rigtig mange af. Og så tror jeg, vi løber tilbage. Der er masser af vagtbotter her. Ikke slå. Nej, det er Saki. Ej, hvor hyggeligt. Jeg er ret sikker på, at han sidder og streamer lige nu. Sammen med Versinger og... Damisien, tror jeg. Vi kan lige prøve at tjekke, når vi kommer tilbage til cellen. Oj, der kommer nogen efter os. Hej. Skal vi se. Er Versinger inde? Nope. Er Damisien? Det ved jeg ikke. Jeg har aldrig set ham herinde. Men Saki er inde. Det er da hyggeligt nok. Jeg synes også, jeg så alien løbe forbi mig. Skal vi se den mandiel? Nej, okay. Nå, men det kan godt være, jeg er så syner. Det ved man jo aldrig. Men jeg synes, det her klip det har været rigtig langt. Så skal vi ikke klippe over til, når vi sælger det her brød. Det skal nok blive rigtig, rigtig spændende. Klarer vi den mund? Det får vi at se i nat. Okay. Det er nu lidt senere på aftenen. Klokken er lidt i 11. Der er 48 online. Og nu skal vi lige hurtigt se, hvor mange der er i B. Der er rigtig, rigtig mange i B, ved jeg. Der er... Okay, der er 18. Så det er ikke super mange. Jeg troede, der plejede at være flere i B, end der er i C. Det plejer der nemlig at være, når folk er online. Eller når der er mange online. Men
Vi skal altså over og solgt det her brød her. Der er ikke kommet mere. Nej, jeg har tømt det hele herind, som I kan se. Så ja. Og så en ting, man skal huske, det er, at man jo ikke kan sælge ting, der er renamed. Så vi er kun et level 3, så vi kan ikke rename det hele. Så vi skal have renamed det hele. Kan man overhovedet det? Kan man rename det til bread? Jeg ved ikke, om man kan sælge det her, selvom det bare hedder bread. Det er med stort B. Så lad os prøve. Bread. Den skal vel hedde bread, skal den ikke? Det tror jeg, den skal. Stort B. Lad os prøve det der. Og og hvad skal vi mere løbe med? Den her, den kan vi også løbe. Lad os prøve at rename den. Stort B. Det koster 2. Nå for satan. Ja, så må vi vel vente med det. Fordi vi er kun i det her level. Men jeg vil gerne se, om man kan sælge det her. Selvom det hedder Bread, hvor det sådan er renamed. Som man kan se her. Der står NBT 2 tags. Og her der er der sådan uden tags. Så skal vi se, om vi kan sælge det uden. Det vil jeg meget gerne lige se. Så er vi ready til at løbe? Det tror jeg altså vi er. Okay. Der var lige min hund. Okay, vi løber. Wow. Det er bare trist det der. Goddammit. Det er ret irriterende, men min hund har det af til med at gø lige midt i mine optagelser. Det er jo dejligt. Det er det da. Okay, vi er nået herover. Vi er nået herover. Men du er altså ikke med det hele, det er kun det her. Så skal vi se, om vi kan få solgt den her. Det kan man ikke. Ah, mand. Hvorfor skal folk også rename det? Jeg kan ikke bruge det til noget nu. Åh, mand. Nå. Nå for satan. Det er jo ikke særlig smart. Det er faktisk overhovedet ikke særlig smart. Åh, så kan vi jo bare smide alt det her ud. Det er lidt trist at gøre, men vi kan jo ikke bruge det til noget. Så alle jer, der ser med på mine videoer, hvis jeg tænker at donere brød, lad være med at rename det. Fordi jeg kan ikke bruge det til noget så. Jeg kan ikke bruge det til andet end at spise. Det er nederen. Det er rigtig, rigtig nederen. Men altså, der er sikkert mange af jer, som ikke rigtig vidste. Jeg ved faktisk ikke, kan man godt sælge det, selvom det bare hedder bread med, altså hvor det er sådan lille b. Det må jeg lige hurtigt se. Det løber vi over og tjekker. Heldigvis er der ikke særlig mange på, så det er ikke sådan særlig svært at komme derover. Men oj, så, det var det så alligevel. Jeg tager mine ord i mig igen. Vi skal skynde os lidt. Oj. Nej, ikke bug. Han kommer efter os. Ja, hvor fanden gør han så? Selvfølgelig gør han da det. Oh yes, vi nåede herop. Og kan man sælge det? Nej, man kan ikke sælge det her. Værsgo. Han løb ned og samlede det op. Værsgo, sælge det bare. Vi kan ikke bruge det til noget. mand. Ej, det bliver faktisk meget sjovt at trolle folk egentlig, tror jeg. Så kan vi bare trolle folk med at dele det ud til alle. Så bare, her, gratis brød, wuhu. Så kan de ikke sælge det. Skide smart jo. Nå, men jeg tror vi smutter tilbage til cellen. Og så tror jeg, at vi venter til i morgen tidlig. Med at, ja, at lege lidt mere rundt. Vi har 270.000. Og jeg tør altså ikke at bruge det på at gamble mere. Jeg har aldrig i hele mit liv haft held med det. Så det tror jeg altså ikke, vi skal mere. Så det er slut med at gamble. Nu skal vi bare arbejde og knokle og måske mine lidt, hvem ved, men vi skal altså bare arbejde videre. Så jeg vil gerne sige, vi ses i morgen tidlig. Hej hej. Kapow! Der troede jeg nok lige, at vi gik i seng, var? Nej. Fyk, han kom over og vækkede os, og han sagde, at han havde en genial idé. Ja, nu skal I bare høre. Han renamede vores brød, og han sagde, at måden man skulle gøre det på, det var på den her måde, som jeg skal til at vise jer nu. Fordi, at jeg er godt nok i level 0, men jeg har lige renamed en cooked chicken til cooked chicken. Det er bare et random navn. Ikke tage af det, men det gjorde jeg. Og det, som I kan se, så står det med skråskrift. Og det må det ikke, hvis man skal sælge det. Så hvis man skal sælge det, så skal man altså ikke skrive cooked chicken. Og så have den stadig på skråskrift. Nej. Fjern det hele. Forlad feltet tomt, og så tryk på den her. Fordi så bliver den til normal skrift, som I kan se her. Og hvis man trykker her, hvis man altså har 2 levels, det har jeg så ikke. Men hvis man trykker her, så får man den, og så kan man sælge den. Det var sådan Freak han gjorde her, tror jeg nok. Eller så brugte han sine magiske kræfter, jeg ved det ikke. Men
Men det er i hvert fald sådan, vi gør, og nu kan vi løbe over og sælge det her. Vi mistede dog lige 7 brød derfør, men det gør nu ikke så meget, fordi det er jo i videnskabens gode sjæl, vi gør det for. Okay, vi skal lige sikre os, at ham her, jerndrengen, han ikke står herude. Det gør han ikke. Okay, vi løber. We are on the road. Let's go. Nu bliver det spændende. Jeg håber ikke, han står herovre og lurer rundt om hjørnet. Det ville da være en lille skam. Men det gør han ikke. Dejligt. Så kan vi sælge det her, håber jeg. Ja. Det virkede skam. Haha, vi er genier. Eller, freak er et geni. Ja, lad os bare sige, det var os begge to. Lad os lege det. Jeg vil også have lidt credit. Eller noget. Ej, det var egentlig freak, der sådan, der kom over og hjælp. Og så, jeg tror, at... I don't know, fuck it, vi har fundet ud af, hvordan vi gør. Og nu ved I alt sammen, jer der ser med, nu ved I det så også. Så det er jo dejligt. Noget af de her ting, det skal jeg have renavet. Men jeg har ikke særlig mange levels, så jeg skal over have minet en masse ting, en masse jern, sådan at vi kan sætte det ind i ovnen, en masse kul, sådan at vi kan... Ja, en masse kul, sådan at vi kan få XP gennem det. Men nu må det altså være tid til at gå i seng. Vi har tjent rigtig, rigtig mange penge i dag. Det er super dejligt. Vi tjener endnu flere i morgen. Så godnat, folkens. Ja, nu tror jeg nok, at det er morgen. Men det er det faktisk ikke. Surprise. Og det er fordi, at jeg går jo i sådan noget smart noget, som I nok ikke har hørt om, som hedder skole. Og det gør altså, at jeg først kan optage igen her ved 4-5-tiden om eftermiddagen. Så klokken den er 4-5 om eftermiddagen lige nu. Der er ikke særlig mange inden, og jeg ved ikke hvorfor. Det er mærkeligt. Men sådan er det åbenbart. Så ja, klokken er 4-5 om eftermiddagen, og jeg har altså fået skaffet en hel masse brød. Plus at der er nogen, som har doneret det her. Så det er vildt dejligt. Seeds. De skal ikke derind. Nu vil jeg lige hurtigt have lagt det her ind ordentligt. Jeg vil gerne over at sælge det her brød her. Så det skal vi have gjort, så vi tager det lige hurtigt med. Og så smider vi de her seeds ind i den her chest. Og nu skal vi altså over at sælge brød. Så nu håber vi selvfølgelig på ikke at dø. Det kunne være rart. Okay. Det er lige herover. Og vi skal lige holde øje med, om der er nogen, der står og holder vagt. Fordi det er jeg død på før. Der kommer en der. Er det en, der var nakkers? Det tror jeg. Nu prøver vi at løbe ind i vores celle. Var der en, der var nakkers? Det ved jeg ikke, Nikolaj. Vi kan også prøve at nakke ham. Skal vi lige prøve det? Vi må hellere lige prøve at nakke ham. Okay, det gør vi. Han vil gerne nakke os. Halløj. Halløj. Hej. Vil du nakke os? Nej, okay, han er en venlig fyr åbenbart. Tak. Nu er det ikke rigtigt, fordi vi har brug for de her pickaxes. Fordi at vi har masser af dem, som I kan se her. Den er fyldt op, og så har vi her. Så det er ikke rigtigt, fordi vi har brug for dem. Men hvis han begynder at slå på os, hvilket jeg ikke tror, han gør, så har vi jo armor til det. Så det kan holde til det. Ja, vi er venner. Okay, vi prøver at løbe over. Vi skal altså over og solde det her brød nu. Og det skal gå meget stærkt. Okay. Jeg tror, Arman har et svært. Oj, der står en der. Ja, der er fight. Der skal vi ikke ind. Der skal vi slet ikke ind. Halløj. Ham kender vi, og det gjorde vi jo bare ikke alligevel. Eller hvad? Hvad sker der? Jeg fatter intet. Okay, der er i hvert fald fight derover, så vi skal lige vente med at sælge det her. Fordi vi løber altså rundt med rigtig, rigtig meget brød. Og det kan vi altså ikke tåle at miste. Så det ligger vi ned her igen. Og så venter vi til, det bliver lidt senere på aftenen. En ting, som jeg gerne vil, det er at løbe rundt og slagte folk. Så jeg synes, at vi skal prøve det. Fordi det leder til, at folk det godt
folk godt kan lide det på min livestream og sådan noget. Så lad os prøve at løbe ud og prøve at få nogle kills. Okay, det her det er faktisk rigtig, rigtig sjovt. Prøv at se. Vi løber her, og der er to lige efter os, og så vender vi lige om. Whoop. Og så vender de to os om. se, vi får bare flere og flere med. Se, vagtbotten også løber efter os nu. Og hvad laver ham her? Halløj. Halløj. Goddag. Ej, jeg synes det er vildt hyggeligt at løbe rundt sammen med jer. Det er vildt nice. Og sådan. Oj, så for satan så. Er det ikke lige pludselig sjovt mere? Så bliver han aggressiv. Oj, der røg han. Rest in pieces. Rest in pieces. Jeg tror, jeg kan ikke rigtig finde nogen sådan nede omkring min celle lige nu. Og der løber også en vagt. Altså sådan en sådan rigtig vagt. En ægte en af slagsen. Løb rundt nede ved mine celler af lige før. Så jeg ved ikke om man tør. Det kan også være man kunne gå derind. Der løber en heroppe. Hoho. Han bor derinde. Halløj. Hej. Halløj. Okay. Jamen jeg prøver altså at lede efter nogen. Det er lidt svært. Men jeg prøver. Okay, vi har et offer her. Oj, så for satan, så er der fight. Ha, så var der lige bid der, var. Der var en, der ikke kunne modstå vores dejlige læderarmor, og så tænkte, det må jeg da bare have med mine to pickaxes. De kan da sagtens lige klare ham. Nej, han må sgu tro om igen. Det må han da. Nu må vi lige få det liv, og lige hvile lidt. Okay. Jeg er lige død. Og 6 minutter, really? Nå ja, sådan der. Sagen er sådan, at der står en nede ved The Black Market her. Og jeg tror, han har noget hack eller sådan noget. Fordi at... Ja. Han stod med ryggen til mig. Og han stod med ryggen til... Altså, han kiggede ind mod Black Market. Og lige pludselig så blev jeg bare slået, og han slog mig sådan konstant, og han kiggede ikke på mig, og det lignede virkelig hack. Så, der er en hack over ved Black Market, og jeg vil gerne lige hurtigt prøve at vise det til jer, hvis jeg kan, hvis han stadig er der. Nu må vi tjekke, men vi har heldigvis ikke så meget mad og sådan noget, så det er egentlig lidt lige meget. Men vi mistede vores læderarmor, det er ikke så vigtigt igen, men læderarmor, det er stadig læderarmor. Men vi har også rigtig, rigtig meget af det. Men nu vil jeg lige prøve at se, om vi kan finde ham. Han stod inde til højre lige før. Se her. Så har han lagt noget lokket med her. Se, det er ham. Okay. Han kiggede dog på mig den her gang. Men han slår virkelig for en lang afstand og sådan noget. Det ser virkelig ikke troværdigt ud, må jeg sige. Men der er ikke rigtig noget, som er bevist endnu. Så jeg prøver. Så er der kæmpemæssig fight. Det er ikke ham, vel? Ham kan vi godt lide. Ham er vi venner med. Jeg ved det faktisk ikke. Hey, der er en vagtbot. Ja, så for satan. Hvem stod hvem? Jeg tror, det var Galaxy, der slog. Nu er Galaxy død. Åh, nej. Kan vagtbotten ikke komme ned? Ej, det er jo genialt. Lol. Nå. Okay. Skal vi lige prøve her igen. Er det ham? Det ved jeg sgu egentlig ikke. Halløj. Okay. Ser lidt farligt ud. Nu løber vi ind til ham. Hvis han dør, det gør han sikkert nu. Halløj. Der ligger brød. Haha, det er snedigt. Halløj. Ja. Vi vender. Haps, så tager vi lige det brød. Og så kommer han efter os. Vi fik lige et brød fra ham. Ej, han må være trist nu. Men fik stadig lige det der kæde der. Nå. Men det der herligt. Det der dejligt. Vi fik lige et brød. Og han kommer ikke efter os.
Skal vi prøve at gøre det igen egentlig? Det vil jeg gerne lige prøve. Det gør vi lige. Lad os lige prøve igen. Okay. Vi står på løb igen. Vi skal være klar til at løbe herover. Han står derinde. Ja. Vi croucher hele vejen. Crouch. Det er vejen frem. Og så løber vi. Oj, så for sat. Hold da kæft. Wow, der er mange. Vi fik iron armor. Vi fik iron armor. Hvordan fanden fik vi det? What? Okay. Vi ligger det. Vi kunne også nakke ham. Vi skal bare lige have et svær. Hvis vi nakker ham nu, ikke? Jeg håber kraftedeme ikke, der kommer en vagt. Åh, nu bandede jeg. Det var ikke så godt. Ups, det siger vi ikke til nogen. Lad os prøve at se, om vi kan få hævn over ham. Okay, nu mister vi sikkert en hel masse ting. Men det er worth it. Det er worth. Okay, kun sådan der og sådan der. Er vi ready til noget ret stort? Det ved jeg ikke, om vi er. Nu prøver vi. Vi skal have ram på ham. Og hvis vi ikke får det, så må vi bare miste vores iron gear. Det er jo ikke det store. Heldigvis. Okay. Oi, kom nu. Nej, han nåede det. Vi har ikke noget. Vi har ingenting. Nej, vi fik lige det her, dog. Okay. Han kommer ovenpå nu, gør han, ikke? Oi, Galaxy. Nej, vi bliver nødt til at nakke ham. Oi, nej, jo, nej, jeg ved det ikke. Ah! Shit. Nej. Jeg ved ikke, om... Ikke slå. Vi løber herind. Det ser secure ud. Der er ingen, der kan slå os her. Det er også lidt mærkeligt, der er åben, men det er da lige meget. Okay. Jeg vil vildt gerne have ramt på ham. Jeg vil så gerne have ramt på ham. Er han løbet herover igen? Det tror jeg ikke, han er. Oj. Der kommer nogen her. Gør det, ikke? De fighter. Niklas. Det var ham. Ej, så er han bange igen. Ja, han kommer der også. Oj. Oj. Der kom lige en Skype-besked. Det er ikke så godt. Hvis det bliver ved, så bliver vi nødt til at turn off. Galaxy. Vi kunne nok komme bagfra lige nu. Sådan der. Så tager vi det her af. Kommer han ned ham der? Det tror jeg sgu han gør. Oj, han bliver bange jo. Halløj med dig. Hvad så? Oj, ej, nu dør vi. Det er ham. Jeg er bange for ham nu. Jeg er vildt bange. Ikke slå, please. Han slår. Vi skal bare skynde os. Ej, han når det ikke. Okay. Vi er sikre for nu. Men spørgsmålet er, om vi nu også er sikre i næste episode. Ja. Der er gået lang tid nu. Der er ikke sket en skid der. Men vi har fået rigtig, rigtig mange ting her. Okay. Pickaxes. Sådan der. Økser. Jeg tror, det har betalt sig alt det her. Bare lidt. Og det her, det løber vi over med senere. Det må så blive næste episode. Så kan vi samle endnu mere frem til næste episode. Det har vi ikke brug for. Det er bare en stenpickaxe. Men i hvert fald, jeg vil... jeg kan ikke stå her. Nøgen. Ej, hvad er det for noget? Den her. Og bukser. Og... jeg kan faktisk godt lide det blå her. Skoene. Og væk med den der. Og så på med det her. Og... jeg vil altså også lige nødt til at have nogle tools, inden vi runder af. Og... de her, de kommer herover. Bum.
Sorry to say, men jeg har måske en lille smule OCD. Det har jeg måske fået efter at have været herinde. Det der skal være præcis 15, og det må ikke være 13, fordi så er det et ulykkestal. Og hvis det er 14, så er det tallet over ulykkestallet. Og det er heller ikke særlig godt, fordi så er det tæt på ulykkestallet. Så 15, det er ikke særlig tæt på. Jeg vil gerne takke af. Tak fordi I så med på den her video. Jeg håber, at I har nydt den. Hvis I har, så gå ned og smid et like. Det vil gøre mig super duper glad. Og så ses vi i min næste video. Hej hej.